på mig, så giver jeg 30.000 kroner. Jeg hedder Linda Christiansen. Jeg stiller op til Regionsrådet Sjælland for Radikale Venstre. Jeg stiller op til Regionsrådet, fordi at, det er her, man ligesom kan gøre noget for mennesker. Hele Regionsrådets arbejde handler om mennesker og værdier. Så jeg vil rigtig gerne have mennesket i fokus og sikre, at vi har et ordentligt sundhedsvæsen, et ordentligt psykiatri og rent faktisk kan give den bedste service. Regionen er for mig der, hvor at de menneskelige værdier er i centrum, og derfor synes jeg, det er super vigtigt, at vi har et regionsråd, som netop har fokus på den individuelle person, på de individuelle hensyn, der er, og behov, som der kan være, når man er enten syg eller har udfordringer, som det offentlige skal hjælpe med. Hvis jeg bliver valgt ind i regionen, så vil jeg sidde og få en løn på ca. 60.000 kroner før skat om året. Og der har jeg besluttet, at mit første års løn, det skal gå ikke til mig, men til folk, som rent faktisk har behov for det. Når man bliver valgt, eller når man vælger at gå ind i politik, så er det for mig, fordi man gerne vil hjælpe andre, og det har været tanken hele vejen igennem. Så derfor skal lønnen selvfølgelig også gå til dem, der har behov. Jeg har valgt 3 foreninger ud. En, der har fokus på det sundhedsmæssige, en på det psykiatriske område, og så en, der handler om det handicappolitiske. Den første forening, som man kan stemme på, det er Landsforeningen for Cystisk Fibrose. De laver et kæmpe stykke arbejde med at skaffe forskningsmidler, så man kan gå ind og sikre, at de folk, som lider af cystisk fibrose, de har bedre muligheder for at få et normalt liv, overlevelsesmuligheder, kan leve længere, og ja, der er virkelig behov for flere forskningsmidler til det her område. Den næste forening, som jeg har valgt at støtte, det er SIND. Der bliver gjort rigtig meget godt arbejde for folk, der har psykiske udfordringer. Den sidste forening, det er Hjerneskadeforeningen. Og det er simpelthen fordi, at et område, der blev rigtig hårdt ramt, da vi havde kommunalreformen, det var faktisk hjerneskadeområdet, hvor at alt viden blev fordelt ud i kommunerne, og det har haft store konsekvenser. Vi vil være med til at bestemme, hvordan de her 30.000 kroner skal fordeles ud til de her 3 foreninger. Så skal I gå ind på min hjemmeside www.lindachristiansen.dk, og Christiansen er med K. Og der kan I gå ind og vælge, hvilke af de her foreninger I synes, der skal have penge. Og der er også link til, at I kan gå ind og læse mere om de her 3 foreninger. Stem på mig, så giver jeg 30.000 kroner.